Så har jeg glemt. Syge. Jeg ved ikke spørge, om jeg skal tage pinden med før bagefter. Du skal tage pinden med. Ja, nu hjælper det. Der er ikke så meget mad på det her. Men det er godt. Fint arbejde ud af vinklen. Det er godt, det ikke er hurtigt til at fremme op, men man kan arbejde selv ud af vinklen. Det er perfekt. Jeg har ikke knækket den vej. Den opdagede du, min dreng, men du valgte at fortsætte. Ja. Intensitet i selve punktet, den blev øget. Ja. Og alligevel tager han skridtene ud af den. Ja. Nå, Ja. så er det den rigtige bundopgave, jeg har lavet til jer i eftermiddag. Spændende. Så kommer der en spids ned her om lidt. Yes. Og jeg kan sagtens se, at det der med hovedløfteriet er jo i hvert fald de her to Du kan dage godt se nærmest det. væk. Ja, det er så det er fint. lige væk. Jeg har ikke stort set ikke set det siden. Ja, men det er perfekt. Ja. Så kommer der en vinkel heroppe af. Jeg er ret vigtigt, så det fortsætter på skrå. Ja. Og så kommer der en spids her. Og det er tilpas med mad i forhold til det, vi aftalte, Ja. at skulle have. Det skal også. Så går jeg lige over det der hul der. Ja, fedt. Det er lige meget svært. Op til noget. Så kommer der 3 genstande ud. Det er lige det her. Ja. Siger det bare jeg også. Du kan godt se det lige. Ja, næsten. Lord, skat. Hvor sej var du til det, var. Det er godt, du lige kommenterer hans rysten. Det er selvom du er klogere i dag, vel? Syge. Der er lidt mere mad hernede af. Men ikke så meget mere egentlig. Jeg tænker, ved du hvad, det er sgu sådan et areal, hvor det kan han godt... Prøv at det er fuldstændig rigtigt. Han bliver sådan set belønnet af arealet selv. Ja, det gør og han, hans ja. Det gør han. Arbejde med den måde, som hele forholdene er i dag.
Er der en genstand der? Nej, men jeg kan heller ikke lide. Nej. Ja, det synes jeg, hvordan. Det slår den der godbid lige hen i næsen på ham, samtidig med at der er sådan lidt mere åbent. Ja, Og så var det nok til lige men at fordi give nogle en gange har han jo gjort det der, hvor han har stået og været lidt som om, at... Og så var der egentlig en genstand, så Yes. han bare gået videre. Yes. Det var et åbent hul, og så den Ja. der mur der, som var nok til, at han ikke synes, han skulle gå igennem det, ikke? Ja. Det kan du lige notere dig. Ja. Det kan han gå langsomt, men hans intensitet Ja, i ja. næsen heroppe, den er stadigvæk fuldstændig Ja, ja. fremragende. Flot, skatte. Hvor er du sej til det. Hvad? Wow, altså. Wow. Hvad? Jeg tager lige en lille skefuld, så må du godt... Ja, her. Jeg skal have det hele. Hvor er det lækker, hva'? Du må godt snage, siger han. Ja, opreklameret. Søge. Der var et hul igen. Ja, det var der nemlig. Og så knækker jeg hernede for den. Det kan jeg nok se, hvad det er. Hul mere. Ja, det var det egentlig okay. Ja. Vent, Isabella, så han arbejder ud, og du bare følger med, som han arbejder. Så Klart, jeg går når et der ikke skridt ad gangen. Ja, lige præcis. Det er klart, når der ikke er mad, vil I bevæge jer en lille smule hurtigere. Men så du faktisk først tager kontakt, når du når op og er lige bag ved ham igen. Der ja. Så skal han udarbejde sin Okay. tekst, både spidser og vinkler, hvor du arbejder på den måde. Ja. Flot fyren. Hvad? Hvor var du sej til det? Hvad? Du får meget mad, min ærlige gerne. Øj, hvor var du sej. Det er dejligt. Det var dejligt. Dejligt. Så er det bare det der.